Ja, forskrift for en potensfunktion. Vi har en formel for A, der hedder ln til y2 delt med y1, og ln til x2 delt med x1, og det er den, vi godt lige vil ind og bevise, og at b er lige med y1 gange x1 opløftet i minus a'ne. Jeg har lavet en lille graf her, og jeg har gået ind og markeret, at vi har to punkter på vores graf, et x1, y1, x2, y2, og jeg har skrevet min formel op for en potensfunktion to gange, og vælger at sætte koordinatsæt 1 ind i den ene, koordinatsæt 2 ind i den anden. Så kan jeg jo se, at jeg skal ende noget med herop, der hedder y2 delt med y1, så når jeg skal i gang med beviset, så vælger jeg at dividere med den ligning her på begge sider. Altså, jeg går ind og dividerer med det samme på begge sider. Nu har jeg divideret med y1 her, så skulle jeg jo reelt også dividere med y2 herover, eller y1 herover, men da y1 er lige med det her, så kan jeg vælge at dividere med b x1 i a'ne. Så har jeg stadigvæk divideret med noget, der er det samme på begge sider. Når der står gange her og gange her, så kan jeg forkorte b'erne væk. Det kan jeg ikke, hvis der står minus eller plus. Og så får jeg x2 i a'ne delt med x1 i a'ne. Der kan jeg så bruge en potensregneregel, der siger, at hvis jeg har en brøk, hvor begge led er opløftet i samme potens, så kan jeg sætte potensen uden for en parentes. Det vil jeg så gøre her, så jeg får y1 delt med y, eller y2 delt med y1 og x2 delt med x1 i a'ne. Jeg kører lige en lille smule op. Og det skulle lige være i dag. Og så ved nu det hedder, vil jeg godt have a til at stå alene. Men da a står i en potens, så skal jeg så ind og bruge mine logaritmeregneregler, der siger ln til a i x'ene er lige med x ln til a. Altså med andre ord, hvis jeg tager en logaritme, så kan jeg pille potensen ned foran. Så jeg gør det, at jeg tager logaritmen på begge sider, så får jeg y2 delt med y1 er lige med, og så piller jeg a ned foran gange ln til x2 over x1. Og det betyder jo sådan set så, at nu har jeg fået a til at stå alene, og da det her blot er et tal, så dividerer jeg det her over på den anden side, og så får jeg ln til y2 delt med y1, divideret med ln til x2 over x1 er lig med a. Og så har jeg sådan set bevist det. B kan jeg jo bevise her, hvor at jeg siger, at y1 var lig med b af x1. Og hvis jeg godt vil have b til at stå alene, så smider jeg det her over på den anden side. Og det gør jeg ved at sige y1 delt med x1 i a'ne er lig med b. Og der bruger jeg så den potensregneregel, der hedder 1 delt med x i n'te er det samme som x i minus n'te. Altså, hvis jeg piller en potens fra nævneren op til tælleren, skal jeg skifte fortegn. Og så kan jeg sige y1 gange x1 i minus a'ne er lig med b. Gammel matematikhistorie siger, at hvis man kan skrive en formel på en linje, så gør man det, men der vil ikke være noget problem i at bruge denne her formel. Så hvis vi kigger på det her, to punkter, skriv formlen op to gange, sæt det ene punkt ind det ene sted, det andet punkt ind det andet sted, dividerer med den brøk herover på denne her side, forkort b'erne væk, brug en potensregneregel, hvor at vi sætter a uden for en parentes, en logaritmeregneregel, hvor vi piller a'et ned foran, og så dividerer vi det herover. Så det er de fire trin, I skal huske til en mundtlig eksamen, hvis I kommer op i det her. Så det her er beviset for en forskrift for en potensligning eller potensfunktion.